Jeg skal beregne opgave 1, som er en af delopgaverne i vores statistikrapport, og den går ud på, at nogle elever på et gymnasie ønsker at undersøge, om der er en sammenhæng mellem forældres og børns rygevaner. Derfor vælger de at spørge 137 tilfældigt udvalgte elever på skolen. Og så har de så lavet et skema ud fra deres undersøgelse, som man kan se her. Vi kan se, at børn, der ryger, som har forældre, der også ryger, den ligger på 35 elever. Børn, der ryger, som har forældre, der ikke ryger, den ligger på 33. Børn, der ikke ryger, som har forældre, der ryger, den ligger på 23 elever. Og børn, der ikke ryger, som har forældre, der heller ikke ryger, den ligger på 46. Opgaven består i at opstille en nulhypotese og undersøge på et 5% signifikant niveau, om undersøgelsens resultater giver belæg for at hævde, at børns rygevaner er uafhængige af forældrenes rygevaner. Det første vi skal gøre, det er at opstille et matrix, og det gør vi ved at gå ind i matematikskabeloner, hvor vi vælger et 2x2 matrix. I det her matrix der indsætter vi vores antal af elever, 23 og 46, og så navngiver vi dem. Jeg kalder den bare for ryger. Ja, så er den defineret som ryger. Det næste vi skal gøre, det er at vælge en testtype, og vi har så valgt KIAN uafhængighedstesten, fordi vi har 2 inddelingskriterie, og vi skal teste, om der er uafhængighed mellem 2 grupper, som vi har inddelt data, altså børn, der ryger, og børn, der ikke ryger. Vi laver KIAN uafhængighedstesten ved at gå ind i beregninger, statistik, statistiske test og vælge KIAN uafhængighedstesten, samt vores matrix, som hedder ryger. Og dermed kan vi så se vores KIAN uafhængighedsTest. Ud fra vores uafhængighedstest, der får vi KIAN uafhængighedstest, der får vi en række oplysninger. Blandt andet KIAN, der udtrykker, hvor meget vores observerede data afviger fra vores forventede givet af H0 er sand. I opgaven der fik vi at vide, at vores signifikansniveau var givet til 5%. Vi kan her aflæse på vores p-værdi, som er 3,1%, at vi bliver nødt til at forkaste vores nulhypotese, da 3,1% er væsentligt lavere end 5%. Undersøgelsen viser altså derfor, at der på et 5% signifikant niveau er en statistisk signifikant sammenhæng mellem børns og voksnes rygevaner. Dette er vores konklusion.